popcorn. Pop, kender I det? Popcorn, der popper, sidder og venter, står, har lidt olie, kommer nogle pop ned i gryden, og pop, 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 forventningsfuld, pop, pop, flere pop. Pludselig tilstand, afstand, pause, som om alt stopper mellem himmel og jord, og så pop igen. Ja, begejstring, der bare flyder ud. Og så stopper alt popperiet, og man ved, nu skal man til at spise popcorn. Det er sgu dejligt. Både poppen før, under, så popcornene. Hvis der bare også var en sang, så kunne det være endnu bedre. Der er ingen grund til at stoppe ved det gode. Man kan få mere af det gode. Man kan lytte til min sang, Popcorn. Pop, det popper. Man taler om hjerte, og man taler om, at man skal åbne sit hjerte. Jeg tænker, man skal udbrede popcornene. Pop. Pop it out, let it out. Pop art, popcorn. Pop over alt. Der skal mere popperi. Pop, ikke snopperi. Popcorn, det er det modsatte af snopperi. Det er at dele glæden, det er hjertevarme. Det er, når folks ægtehed bare popper ud, mand. Det er det nye. Popcorn, det er symbolik. Det er indre manifestationer af glæde, medmenneskelighed, samhørighed og fællesskab. Popcorn, pop it out, let's pop. More pop til alle folk, mand. Pop til dem, du kender, dem, du ikke kender. Dem, du kender, dem, du ikke kender, har alle sammen fortjent et pop. Så give a pop, popcorn. Ja, yeah. Det handler ikke om, at det er Pringles, chips, let it pop. Det handler om the real pop. De små gyldne korn, der bare transformerer sig til det forunderlige. Det er en re-manifestation, genfortælling af den lille svane. Den grimme ælling, undskyld, den grimme ælling, der bliver den store svane. Det lille gyldne korn, der bliver til popcorn. Jeg er sikker på, at H.C. Andersen var inspireret af popcorn. Så I tænker, I aspirerer, I tildeler H.C. Andersens historien. Virkeligheden har den altid været i naturen. Popcorn.